Altså, hvis den ligger lige op mod stenen, Og det gør den. men det kan godt være, der er en lille smule luft. Det kan godt være, der er en halv centimeters luft, eller noget, vi ikke kan se. Og han tænker, hvis han kan få kølen i jorden inden slå til den, så kan den komme højt op. Men altså, prøv lige at se. Hvordan skal den... Han har ikke besluttet sig. Det er jeg glad for at se. Altså, ja, han kan få den hen og lande på green, men så triller den hen over green eller et eller andet. Det vil være et godt slag. Så har han svært indspil der. Ja, Mats Langer, tidligere svensk turspiller. Spørg måske om, hvad... Nå. If it doesn't fit. Det næste er skadesrisikoen, ikke? Altså udover selve bare slaget. Nej, han har tænkt sig at slå. Masser af underholdning til publikum. Han kan sagtens komme til den svingretning åbenbart.